Hej Dennis. Jeg er jo kommet ind på de to sidste punkter i emneopgaven om statistik og key-test. Jeg vil starte med et konfidensinterval for sandsynligheden i binomialfordelingen. Og der synes jeg bare starte lige på hårdt ud med at forklare sætning 4. Og det starter med at lyde som følgende. Lad det være givet en binomialfordelt stokastisk variabel x ved at man har fundet den stokastiske variabel for gennemsnittet, som er x her, som man kan se her. Og den er fundet ved at dividere antal succeser, som er x, med antal i alt, som er n. Nu defineres så en ny stokastisk variabel, der kun gælder, hvis n er større eller lige med 30. Hvordan kan man se her nedenunder? Her. Når p ikke er kendt, vælges i stedet for p størrelsen, og så finder man p hat, som er den estimerede sandsynlighed. Den finder man på den her måde. Altså, dividere antal succeser med antal i alt. Nu vil jeg gerne arbejde videre med sætning 5, hvor jeg forsøger at forklare sætningen ved hjælp af et eksempel. Det er eksempel 7 i matematikbogen. Inden jeg tager hul på sætningen, vil jeg opsummere en regel, som gælder, hvis n er større eller lige med 30. Og det er, hvis vi antager, at næsten alle synes noget er godt, så skal mindst 5 synes det er dårligt, og omvendt. Altså, n gange p skal være større end 5, og n gange parentes 1 minus p parentes slut skal være større end 5. Og den her sætning, som jeg vil præsentere nu, sætning 5, den gælder kun, hvis n er større eller lige med 30, som vi også snakkede om før, det her udtryk gælder. Ja. I eksemplet bestemmer 95% konfidensintervallet ved følgende beregning. Vi får oplyst, at n er lige med 1400, altså over 30, og p hat, det er 0,22. Det kan man så skrive ind i følgende formel, og så har man ligesom, som man kan se her, sat det ind, man har fået oplyst herovenfor, ind her, og så har man fået det her ud, som betyder, at der er 95% sandsynlighed for, at Socialdemokraterne ved et valg vil få mellem 19,8 her til 24,2% af stemmerne. Og på den her måde er sætning 5 også bestemt, eller forklaret. Så hop direkte videre til key-test. Og jeg vil starte med kort og fortælle, hvad en key-test det er, og hvad det gør. Der er to former for key-test. Der er en key-test med et inddelingskriterium, og så er en key-test med 2 inddelingskriterier. Og i den her opgave har vi fået stillet, at vi skal tage udgangspunkt i dem med 2 inddelingskriterier. Vi anvender key-test til at sammenligne de resultater, vi observerer, med de resultater, vi forventer at få, når vi eksempelvis laver en stikprøve. Og som vi kan se her, er det billedet taget fra bogen, hvor jeg vil prøve at forklare de her 2 tabeller. Der kan komme 2 udfald ved en key-test. Enten så forkaster man, eller også accepterer man. Og hvis vi lige tager på det her billede her, så kan vi se, at i det røde område, der forkaster man.
her, og i det hvide område, der accepterer man. Så det er sådan set ikke så svært, og den sætter overblik over det. Det røde felt er bestemt via en signifikansgrænse, som i dette tilfælde er 95%, som I kan se. Lidt svært at se, men her, der står det også. Og der findes 3 af sådan grænser. Der er 90%, 95 og 99. Og de tilhørende signifikansniveauer er da 10, 5 og 1%. Kan antages ved 2 inddelingskriteриer. Herunder har jeg valgt til udgangspunkt i eksempel 9 i bogen, hvor vi undersøger, om kvinder og mænd anvender forskellige reservationsmetoder, når de booker flybilletter. Her har vi et skema, som fortæller noget om, hvor mange kvinder, der bruger rejsebureauer, hvor mange kvinder, der bruger internet, og hvor mange kvinder, der bruger flyselskaber, og så i alt. Her opstiller vi så nulhypotesen, som vi kan se her. H0 det er ingen sammenhæng mellem køn og reservationsmetode, og H1 det er sammenhæng mellem køn og reservationsmetode. Nu skal vi så have opstillet en tabel for det forventede antal mænd og kvinder, der er lige fordelt på hver reservationsmetode. Og vi starter med at finde ud af, hvor mange kvinder og hvor mange mænd, der i procent er i alt. Og det gør man altså simpelthen ved at bare sige kvinder i alt divideret med det samlede antal, som man kan se. Det bliver 70% kvinder. Derefter tager vi 70% af 330, som er rejsebureauer i alt. Og det samme gøres ved internet og flyselskab. Så her og her. De 3 her. Med hensyn på mænd anvender man samme metode, altså mænd i alt divideret med det samlede antal, som vi også gjorde det ved kvinder her. Og generelt set har vi sagt rækkesum gange kolonnesum divideret med totalsum. For bare lige opsummere, hvad det egentlig er, vi har gjort. Nu skal key anden beregnes. Det kan gøres ved at sige key anden med summen af ledende, altså observeret antal minus forventet antal i anden divideret med forventet antal. Så giver det følgende resultat, som vi kan se her, 26,81. Det tal, 26,81, kan man komme frem til på en anden måde også, ved at benytte GeoGebra i sandsynlighedslomregneren. Og på billedet her kan vi se, at jeg har skrevet det ind, som vi har fået oplyst i tabellen. Og så regner den simpelthen bare ud af, hvad kernen det giver. 26,8 i det 3. Så regner vi frihedsgraden, hvor R er antal rækker og K er antal kolonner. Antallet af frihedsgrader opgives på følgende måde. Det finder man på følgende måde der. Det giver så 2 i vores tilfælde. Til sidst tester vi så nulhypotesen med signifikansniveau på 5%, og vi starter derfor med at slå op i vores lærebog på side 317. Og der kan vi så se, at det giver 5,99, og det er ikke større end 26,81, som vi jo fik i vores. Så det er altså nej. Det vil altså sige, at H0 forkastes, og vi i stedet for accepterer den alternative H1. Derfor er vores endelige konklusion på alt dette, at der er en sammenhæng mellem køn og reservationsmetode. Det var alt, hvad jeg havde.